Jeg bliver tilbageholdt i et par dage. Jeg var konvojleder på en fødevaredistribution til Aserbajdsjan. Det var i årene lige efter Sovjetunionens sammenbrud. Der var fattigdom. Det var jo der, hvor vi fra vest kunne komme, sætte os og spise et kilo ægte balukastør kaviar for $10. Og jeg kørte konvoj i en periode på 3-4 år, sådan on and off, i Kaukasusområdet. Og en af mine missioner gik til Baku i Aserbajdsjan. Og vi kommer fra Tyrkiet og passerer ind i Iran. Og allerede ved indpassagen til Iran, der har jeg mine første problemer. For vi har fået sådan en ny dims med. Jeg tror aldrig, de havde set den i Iran før. Det var sådan en rejsekuffert. Der var en satellittelefon. Der sker ikke det værre eller bedre, end at min tolk og den lokale fragtagent, de bliver sat i fængsel der på grænsestationen, og der får de lov at sidde en times tid, og så forsøger jeg på, jeg kan jo ikke farsi, men hvad vi nu kan, og med gode menneskers mellemkomst, og så er der sådan en større græsk tragedie, der udspiller sig der en times tid, vel. Og så efter det der teater er slut, så ender det med, at jeg får min tolk ud og min fragtagent, og så bliver vi enige om, at den her satellittelefon, den bliver så lagt ned i en postsæk, der bliver forseglet og plomberet osv. Da jeg så skal ud af Iran igen, der støder jeg så endnu en gang ind i problemer. Og til den dag i dag ved jeg faktisk ikke, hvorfor det endte, som det endte. Men jeg bliver tilbageholdt i et par dage. Det er sådan, at vi får forhandlet, at fødevarehjælpen kan få lov at passere over. Jeg har en kollega stående på den anden side, og så han får så lov til at modtage det. Men mig vil de ikke give slip på. Til at starte med, så sidder jeg på en klapstol med en, jeg kan bedst betegne det som en værnepligtig med en temmelig brugt karabin over skulderen, som står der og kigger på mig. Og så bliver det jo spisetid, og så ender det med sådan hen ad dagen, at jeg tager det forholdsvis stille og roligt. For de er jo ikke truende, men der kører det her spil, som man er udsat for en gang imellem, når man laver de her internationale missioner. Der bliver man lige pludselig en brik. Om aftenen får jeg så lov at gå ned på telegrafstationen og ringe hjem og sige, altså det er det, der er sket osv. Så jeg får også lov til at kommunikere med omverdenen. Og så i løbet af dag nummer 2, sidst på eftermiddagen eller sådan noget, der besluttede de sig for, at nå, nu må jeg godt have lov at rejse videre. Og det foregår så fuldkommen, som om det var en udveksling af spioner i en god koldkrigsfilm. Grænsestationen bliver lukket, altså helt lukket. Al trafik bliver afviklet. Og så bliver jeg fulgt af en officer, en kaptajn, tror jeg det var, fra grænsestyrkerne, bliver jeg så fulgt ud af Iran og ud til midterlinjen til Aserbajdsjan. Derude står vi så et øjeblik, og så bag os kan man høre lågen sådan lukke sig. Og over på den anden side, der åbner sig jernlågen over hos russerne, fordi det er jo SNG, der har grænsekontrollen. Så det er faktisk det er russiske grænsetropper. Så derovre så åbner sådan, og derovre kommer der så, til stor overraskelse, en officer og en menig, træskende ud til os. Den menige tager sig af min bagage, og officeren overtager mig. Og så konverserer vi lidt, mens vi går over til den anden side, og lågen lukker bag mig, og jeg er nu ankommet til Aserbajdsjan. Og så bliver jeg i rutebil kørt til Baku, og jeg bliver naturligvis ikke sat af på busstationen, men på det hotel, hvor jeg skal indkvarteres, for det er da det mindste, man kan gøre.